Hej så YouTube, og velkommen til Minecraft. Vi spiller hardcore selvfølgelig. Jeg optog her for en times tid siden, hvor jeg havde bygget det her. Men jeg glemte så min mikrofon til, så den er skåret. Men vi optager videre herfra. Og jeg ved godt, det her ser lidt fucked ud, men jeg kunne ellers ikke få det til at gå op med det her over. Så jeg skal være et ligetal, og ikke et ulige. Så det gør jeg simpelthen i stedet for. Og jeg har sat den her kan med glas, og den har vi i gang med noget. Så vi kunne få lavet et stack stone brick. Og det er fordi, at det er det, jeg skal bruge her til. Den laver vi simpelthen to høj. Wow, nej. Så skal vi lave den anden ende nu. Oh my god, jeg skal faktisk hele vejen indenfor. Bare ikke nu. Så skal vi lige samle dem der op, så vi ikke mister dem. Og lige har fikset min mikrofonledning her. Det her makro her, det fucker altså bare lidt i dag. Det kan I vist også se. Skal I ikke lige pause? Sådan. Så det gør vi manuelt det her. Fordi det virker altså bare ikke uden. Så vi skal lige have sat noget mere over. Og det tager lidt sin tid, men det skal jo gøres. Hov. Og vi skal måske også snart ned og have noget. Vi har lidt gulv. Men jo, vi skal snart ned og have mere. Fordi vi begynder at mangle. Hvorfor har jeg en anvil? Når det er over for huset af. Fordi så er vi nemlig i hvert fald lavet en ordentlig Malan Farm. Vi kan lige sætte noget ordentligt lys op. Vi kan sætte op der. Og der. Ikke nu der. Har vi så en selve midt. 2, 4, 6. 2, 4. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4. Der, det der midten der. Den har vi lige præcis ikke noget til endnu. Og så skal vi have to døre i. Det er sgu heller ikke så svært. En mere tak. Kom så. Kom så. Tak for satan der. Så har jeg nemlig lige 8 blokke at gå videre med. Det vil sige, vi er kommet 4 længere. Den kan jeg faktisk godt lige af. Og så sætter vi en der. Og vi sætter en der. Ja. Det ser da bare godt ud nu. Hold on. Og vi kan også godt snart bruge noget mere mad nu. Ne? Så har vi ikke også noget herinde egentlig. Ja, vi har lige 22 der. Så er vi oppe på 22, og den er på 11. Har vi noget mere derinde? Nej, men vi har en masse sten. Og skal vi have glas som tag. Så den bliver tjok. Skal vi se. Kom så. Nej. Jeg skal simpelthen altså have et eller andet her nu. Jeg skal bare lige have gjort det her færdigt. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vi mangler 12.
Nej. Giver man, vi fik en anden bøl. Vi havde egentlig ikke noget valg, fordi vi var jo et eller andet sted, kom de i konflikt med den. Så, men det er fedt nok, vi lige fik den også. Kan vi ikke lige få to mere? Kom så. Det burde være, vi skal også lade der til toppen her. Ja. Der kan vi godt lade det fjerne det der igen, ja. Det ser lidt grimt ud. Ja, det skal lige tak højt, så vi skal faktisk have en del mere. Der har vi sgu også. Nej, okay. Vi mangler to der til, og så skal det være en tak højere. Og så glas. Så der er tre høje derinde. Vi har faktisk lidt glas der. Upsi. Jeg glemmer at slukke Skype. Det må jeg sgu undskylde. Det er bare ikke nok, det der. Glasset er faktisk ved at være fint nok, tror jeg. Jeg ved sgu ikke, hvor meget glas taget det skal bruge. Måske et stack kører der godt. Forestiller mig lidt. Hvorfor fuck skal det tage så lang tid, man? Og så bruger man lige noget cobblestone til at komme op her. Jeg kan fint nok gå videre, det kan jeg faktisk godt lige med de 6, der jeg har. Så nu kan vi lige gå og se, hvordan den farm herinde, den har der. Nej, hvor køn. Awesome, det der. Awesome. Og vi skal sgu også lige huske at blande alt det her igen, ja. Jeg begynder allerede bare at udvide videre. Undskyld, hvis I kan høre de lyd der. Men min ledning, den er altså bare lidt fucked, fordi at den skal gå indover, så... Og hvis den så bliver for stram, så rykker min mus... Nej, min mikrofon ned eller sådan noget shit. Så det er bare sådan noget irriterende ting. Sådan. Der er der gav så lige, så vi fik det sidste. Der. Kæft, mand. Så skal jeg bare lige have nogle køer nu. Og jeg hører, det skal bare være et kæmpe græsområde til dem, og så vi skal bare udvide den der en masse gange. Jeg kan virkelig ikke lide det her nu. For de kan den måske godt komme i røven på mig lige pludselig. Kan den godt det? Det håber jeg bare ikke. What? Nej.
Hvor fanden har han taget dødt fra? Har han taget mit dødt et eller andet sted fra? Var det de 12, der var der? Hold op. Hvor fanden har den taget dødt fra? Oh, like. Der kan sikkert være nede i undergrunden og tage noget dødt, der kan tage. Skal vi i hvert fald ikke håbe på det, så. Jeg synes bare, man skal sætte en masse sten over, fordi at jeg skal altså bare bruge det. Nej, vi laver sgu lige nogle flere nogen og sætter noget sten over. Så må vi lige dele den der op nu. Så skal vi ned og mine i næste episode eller sådan noget. En, to, tre, fire, fem, seks, syv, otte. Har vi to kul, man kan tage? Det kan man tage derfra. Og det er fordi, der skal 8 og 8 kul til en stak. Så kan man godt lige køre resten derind. Sådan. Det må kraftedeme med at give noget nu. Og så har vi det jo så også senere hen, når vi skal bruge det til til at bygge forskellige ting. Så har vi jo, når vi skal bygge flere hus. Det gør bare ikke det der. Helt ærligt. Det er nok det sidste, jeg har lyst til at gøre det der. Nu skal vi bare lige derop. Vi prøver bare igen. Det kan da ikke være så svært. Eller det kunne det jo så åbenbart. Wow, min mus, den er bare lidt fucked. Helt ærligt. Det var det. Jeg mangler 1, 2, 3. Jeg mangler 4 tilbage. Nej. Måske vil jeg skulle ud og have noget luft, egentlig. Kunne det ikke være en idé? Inden man dø. Den pickaxe, jeg har, den bliver kun brugt til én ting. Og det er at hugge. Kun hugge den der gang, eller mur hernede. Det er den eneste, der bliver brugt til næsten. Jeg skulle have taget glas med over for fanden der. Au. Så spørgsmålet bare er. Nå, jeg kan sgu... Oh my god. Jeg kan ikke komme ind i kisten. Vi bruger det, vi skal blive vant til, at de er færdige, for jeg gider sgu ikke til at stoppe dem med det hele. Har vi ikke en hoe, nogen stage? Nej, den fik vi jo faktisk brugt. Så vi kan lige så godt lave en ud af... En ud af, hvad hedder det, jern. Nogle er lige i gang alligevel, ja. Hov. For så vil jeg simpelthen plante det nu. Eller sætte den til at gro. Vi skal lige vel ikke derop mere. Det der kan være farligt. Det var så de 20. Nu skal jeg bare lige teste noget her. Jeg prøver lige at bruge makronerne. Og så var jeg egentlig bare gå og bruge den, jo.
Det ser bare awesome ud nu. En, to, tre. Godt. Så skal det bare have lov til at grow. Det er bare awesome. Det gider vi seriøst ikke vente på. Det var ærgerligt. Okay, der har vi også en, men den holder sgu kun møglet. Så det skulle godt, at vi laver den nye en. Og så skal vi lige have noget tag, jo. Det er sådan noget, fordi man får det ikke igen. Hvad mindre man har silk touch. Og man med spild af glas. Så mangler vi lige cirka et stack. Nej, vi mangler et halvt stack. 16 stykker. Så vi kan faktisk godt lige sætte. Det var nok det sidste, jeg har lyst til det der. Helt ærligt. Og det får mig også til lag og alt sådan noget shit. Det er bare noget øv. Så, men sådan er det lidt. Det er alligevel væk næste episode. Skal vi så ikke hoppe ned og mine lidt eller sådan noget? Kig hernede. Og nu lægger det lige, fordi den lige skal loader. Lad den lige load færdig. Sådan. Lad os lige load chunks. Yeah. Tag noget kul her. Det mangler vi jo lidt efterhånden nu. Og noget redstone. Så kan vi lave en redstone farm med melon til sidst. Er der ellers flere spændende eller andre? Nej, det var det var fucking dirt hele tiden. Nej. Men jeg tror faktisk, vi skal lidt op i lagene, fordi vi er jo nede på lag 12, er det ikke der? Så blev jeg lige forstyrret sin storsøster, som jeg deler værelse med, så det var noget lort. Giv det virkelig kun 2? Ja, sikkert nok. Det kan jeg faktisk ikke engang huske nu. Og det fucking regner stadig. Det er ikke noget valg, jeg skal simpelthen bruge det. Det var ikke den, jeg skulle bruge. Den der kan man jo lige tage med. Bum bum. Der mangler sgu ikke så mange tilbage. Og så er den farm her. Dejlig. Wow, lag. Min computer kan slet ikke have alt den regn der. Det kan vi faktisk prøve at se. Hvis vi kigger på FPS'en, den kører sådan lidt
Nå, det er 23, 22. Faktisk, vi skal gå herned. Så går den op til de 90, den skal være på. Som jeg satte den til, den skal være på. Og hvis jeg går herop, så kigger op en gang. Det er jo vanvittigt, som den bare sådan skifter. Men episoden her stopper, simpelthen, når vi lige har forsat det sidste glas her. Og det tror jeg faktisk, vi har... Jeg tror, vi har glas nok nu. Nej. Mangler fucking to. Fucking... Oh my god. Like... Det var lige de to der. Så... Tak fordi I så med YouTube. Vi ses på den tidspunkt, hvor regnen den er stoppet. Har.